Mit navn er Marie-Louise Ladegaard-Bavn. Jeg er læge og Ph.D.-studerende på Forskningsenheden for Almen Praksis i Aarhus. Her forsker jeg i tidlig opsporing af æggestokkræft. Æggestokkræft er en vanskelig sygdom at diagnosticere tidligt, da den ofte debuterer med vage, uspecifikke symptomer, der ikke leder tanken hen på alvorlig sygdom. Derfor tolkes symptomerne ofte som værende forårsaget af langt hyppigere almindelige tilstande, som irritabel tyktarm, postmenopausale gener eller cystitis. Mere end 70% af alle æggestokkræfttilfælde diagnosticeres først, når kvinden får specifikke alarmsymptomer, som en udfyldning i underlivet eller en oppustet mave. Dette er desværre også ofte ensbetydende med, at canceren er fremskreden. For at undersøge, om æggestokkræft kan findes i tidligere stadier, gives der via et forskningsprojekt fra 1. maj og 1 år frem hurtig adgang til en gynækologisk ja-nej-undersøgelse i form af en vaginalscanning. Kvinder, der kan sendes til undersøgelsen, skal være 40 år eller derover og præsentere sig med vage, uspecifikke symptomer. Eksempler herpå kan være: omfang af abdomen er periodvis øget, vandladningsgener som dysuri og bullerkysuri, abdominale smerter, reduceret appetit, irritabel tyktarmsymptomer, herunder dyspepsi og afføringsændringer, samt energitab. Hvis der ikke umiddelbart findes en plausibel forklaring på, hvorfor kvinden oplever førnævnte symptomer, kan det være vigtigt tidligt at undersøge for tegn på æggestokkræft og samtidig spørge, hvad er det, jeg ikke vil overse hos denne kvinde? Udover de nævnte symptomer, berettiger jeres intuition om, at noget ikke stemmer, også til at kvinden kan henvises. I kender kvinden og har en rigtig god fornemmelse for, hvornår noget er forandret og kræver nærmere undersøgelse. Bemærk, at patienter med symptomer, der berettiger til kræftpakkehenvisning, fortsat skal henvises i kræftpakken. Ønsker du at henvise en kvinde til en gynækologisk ja-nej-undersøgelse, skal du på vanlig vis informere kvinden som ved andre almindelige undersøgelser. Derefter sender du en henvisning til gynækologisk fællesvisitation i Horsens. Dette kan gøres af 2 veje. 1. Som en almindelig henvisning, hvor det noteres, at kvinden ønskes undersøgt via gynækologisk ja-nej-undersøgelse, eller 2. Som en dynamisk henvisning til gynækologisk ja-nej-undersøgelse. Denne findes under pakkeforløb. Ved henvisning skal der ikke tages CA 125. Det vil blive gjort på sygehuset ved indikation, og det er ligeledes på sygehuset, der vil blive fulgt op på blodprøven. Særligt trænede sygeplejersker vil hver uge vaginalscanne kvinderne. Der laves med det samme en epikrise, og der er 4 mulige udfald efter vaginalscanningen. 1. Undersøgelsen var umiddelbart normal. 2. Kvinden er henvist til gynækolog. Dette kan fx være med baggrund i, at der er fundet en cyste, der kræver opfølgning. 3. Kvinden er henvist til kræftpakkeforløb. 4. Der er fundet et fibrom. Da fibromer kan være så store, at de giver symptomer, kan det være nødvendigt at tage en snak med kvinden ude i praksis omkring muligheden for en eventuel fjernelse. Da en ja-nej-undersøgelse er en såkaldt rule-in-test, altså hvis den er positiv, ved vi hvad vi skal gøre, kan den ikke bruges til helt at udelukke alvorlig sygdom. Derfor skal du som praktiserende læge fortsat sikre dig et passende sikkerhedsnet omkring kvindens symptomer og udredning, hvis tilstanden fortsætter eller udvikles. Studiet er udarbejdet i samarbejde med professor Peter Vedsted, professor og praktiserende læge Flemming Bro, gynækologisk overlæge Lone Kjeld Petersen og gynækologisk overlæge Maggie Dueholm. Vi vil med dette projekt komme med en vurdering af, om almen praksis skal have adgang til transvaginal ultralydsscanning for kvinder med vage uspecifikke symptomer. Ved projektrelaterede spørgsmål kontakt mig venligst på malu@ph.au.dk eller se vores printervenlige informationskort via linket nedenfor.